Juleaften er jo en af de vigtigste vindage på hele året, og vi i Bilka vil rigtig gerne hjælpe dig med at vælge den rigtige vin til flæskestegen. Og vi anbefaler kraftige vine. Kraftige vine, der går ind og supplerer en lidt fed mad. Et rigtig godt bud kunne være Brunello. Det er stadig den kraftige ende. En god tør smag, som går ind og supplerer rødkålen og den fede sovs. Vores sidste anbefaling går til Amaronen. Den passer perfekt ind på bordet. Det er stadig en kraftig vin, og den er god til et glas efter maden også. Til sidst et par gode råd. Vi har jo 350 forskellige rødvin at vælge mellem herude, så vi har de her små oversigtskort, der gør det nemmere at overskue, sådan så man er sikker på, at man får den i den smagsnuance, man søger. Og om ikke andet, vi har også proppen, sådan så de dyre dråber ikke går til spilde og ender på juleduen. Så kom ud i Bilka Waves, se vores store udvalg og lad jer inspirere, og rigtig god jul. Waves. Enjoy the new.